Nu vil jeg lige demonstrere for jer, hvor I kan vælge at få Botox henne. Til at starte med, så tager vi den, som vi nok har lavet allermest på klinikken. Og det er bekymringsrynken. Der sætter man et stik her, et stik her, et stik her, et stik her og et stik her. I bekymringsrynken, der forebygger vi selvfølgelig det famøse 11-tal, men man går faktisk også ind og åbner op for øjnene, så det har sådan lidt en løftende effekt på øjet også. Det næste sted, som hænger ret godt sammen med bekymringsrynken, det er panden, hvor vi også laver 3 stik her i hver side. På mig i hvert fald. Det kan være meget forskelligt fra kunden til kunden. Så går vi ind og udglatter linjerne i panden også. Derudover, så kan man lave et brynløft. Her, hvor vi lige går ind og løfter halen på brynet og også er med til at åbne øjet op. Derudover så kan vi lave smilerynker, som både kan tage de her smilerynker, men faktisk også, hvis man har lyst til at få åbnet øjet op, er med til at afslappe, så musklerne ikke trækker sammen og åbner op i stedet. Derudover så kan vi lave bunny lines, og det er simpelthen de her linjer, der kommer her. Så det er bare et stik på hver side. Så kan vi lave det, der hedder gummy smile, og det er der nogen, der kan have ret god effekt af, hvis de smiler, hvis de viser for meget tandkød. Der går vi ind og laver et stik her i hver side. Og så trækker musklerne ikke lige så meget op, og man smiler sådan lidt mere afslappet, kan man sige, med overlæben. Næste sted vil være rygerynker, som de fleste kender det. Ligger vi sådan 4 stik der. Man kan også gå en tand længere ned og lave det, der hedder et lipflip. Et lipflip kan både være med til at forebygge de her rygerynker, men giver også et lille let løft i overlæben. Et rigtig godt alternativ til dem, som ikke ønsker filler i læberne. Et andet område, vi behandler, det er de nedadgående mundvige. Går man ind og lægger et stik der i hver side. Og hvis man så har en muskelhæv, der hedder DAO, der trækker meget ned, så vil man løfte den lige så let, og mundvigen vil ikke lige så meget. Så kan man lave hage, og det kan man gøre på 2 forskellige måder. Du kan både lave et stik på hver side her, så falder hagen lidt mere ned til dem, hvor hagen er kravlet lidt op. Der er også nogen, der har et meget nubret hage, og der kan man simpelthen gå ind og lægge lidt mere overfladiske fine stik, så hagen ikke nubrer så meget. Derudover, så kan vi faktisk gå en tand længere ned og lave Botox, og det kan vi gøre på halsmusklerne. Så går man simpelthen ind og afslapper de her halsbånd, som er med til at trække ned, og som også kan gøre, at området her føles sådan lidt tungt. Så når man går ind og afslapper musklerne her, kan man også gå ind og ligge heroppe ved kæbelinjen. Det hedder faktisk et lille kæbeløft. Så går man ind og afslapper, så de ligesom falder lidt mere på plads og ikke trækker så meget den her vej. Til sidst, så kan vi også gå ind og lave tykke muskler, hvor man lægger 1-2 stik i hver side, som er med til at give den her V-shape, og som gør, at dine tykke muskler synes mindre, og du bliver smallere i ansigtet. Jeg håber, I fandt det brugbart. Tak for nu.